men altså, altså i forbindelse med det med, hvad Claus Bruun jo fortæller, det er jo også, at vores, vi arbejder jo ihærdigt i vores udvalg, at vi får vi godt forbedret vores vandløb. Ikke? Og det er jo det, det gør, at fiskene så kan gyde, og vi får lidt mere altså rent vand igennem, og så, så som myndighed, så kan vi jo gøre noget, men vi kan ikke gøre det hele alene, og det er også bare det, jeg vil pointere, at vi er sammen om det her, alle sammen, og det er ikke noget med at skubbe skyld på nogen, men at vi er sammen om at få gjort noget ved det her. Det er i hvert fald vigtigt for mig, at det er tydeligt. Ja, tak. Han burde have været her i dag, men han skulle udnytte det stille og roligt vejr, så han er ude og reparerer hans bundgarn. Jeg snakker med ham her til morgen, og de største problemer, han har, det er ikke mangel på fisk. Der er masser af fisk. Så han har den der opfattelse af, at de der videnskabsfolk, de burde sættes til et eller andet beskæftigelse, der kunne gavne samfundet. Det lyder meget som og de største problemer, han har, det er skarv, og det er sælorm. Sælorm er et mega problem for torsk, laks, havørre. Og det er et problem, som vi almindelige kødelige overhovedet ikke har skænket en tanke. At de her orm, de er nogle parasitter, som gør, at vores torsk og havørre, de mistrives i vores farvande. Men det, at der er skrubber og rødspætter og hver sit i hobetal derude, og småtorsk i hobetal, det trækker vi lidt i en anden retning af, efter Jens Grandlunds mening, at det der med iltsvind, jo, der er iltsvind i bunden af Aabenraa Fjord, men der er mange andre steder, hvor der overhovedet ikke er tale om iltsvind. Det er fiskerens ord. Og en fisker, som du siger, der har mange års erfaring. Absolut. Han ved, hvor fiskene de søger hen, når der er iltsvind. Og der fisker han. Og der har fiskene selvfølgelig samlet sig. Hvis vi skal have et retvisende billede på det her, så skal vi have nogle forskere ind og fiske de forskellige steder og se, er det sådan, at fiskene de er blevet nødt til at koncentrere sig de steder, hvor der ikke er iltsvind, og hvor der så til gengæld er pissehammerne fisket tomt alle de andre steder, hvor der er iltsvind. Ikke? Fordi det kan han jo ikke afgøre, for han søger jo de steder hen, hvor fisken er. Jeg ved ikke, om jeg har set for mange Disney-film eller sådan noget lignende. Det kan jeg godt være lidt bange for. Men jeg har en tanke om, at hvis man nu gen etablerede nogle rev og eventuelt fik fat i nogle ålegræs og plantede, ville det være en fuldstændig det forsøger man jo. Umulig tanke. Det forsøger man. Problemet med ålegræsen, det er, at den er svært ved at vokse. Ja, fordi at lyset trænger jo ikke ned, når der er alt for stor koncentration af planteplankton i overfladen af vandet. Jamen, vi har jo nogle steder, hvor lyset godt kan komme ned. Ja. I Naturfredningsforeningen, der har vi faktisk to projekter med de overskrifter, du efterlyser. Ja. Det er, at vi skal have lavet en eller anden indsamling af marksten fra landmændene til etablering af nogle stenrev. Ja. Og vi er også i forbindelse med dykkerklubber og andre, der er på stand på at hjælpe os med at få lavet nogle ålegræsbiotoper. Men nu har vi jo snakket med nogle dykkere. Dels en, der kender Aabenraa Fjord rigtig godt, og dels en, der kender Aabenraa Fjord rigtig godt. De siger, der er masser af ålegræs, men det bliver kvælt af fedtemøg i foråret. Ja, i sidste ende også. Det er et problem. Så det er en form for alger, altså fedtemøg, der kvæler ålegræs. Er der nogen, der har hørt om økologisk